Han träffade grabben. Han träffade en trummer. Der var jeg trummer på en trumme. Ja, man kan gøre sådan her. Men der, jeg er ikke hvad det vil læse. Der var en gang. Jeg tager lever. Ja, du driller, Eva. Ja. Det må du helst fordi ikke. Fordi Eva må ikke larme. Det er dig, der larmer, Magnus. Men Eva larmer. Hvem var det, der trummede højt? Det var Eva. Det var dig. Men det var dig, mor. Nej, det var det ikke. Det var Eva, og det var Magnus. Nej, det var dig. Det var mig. Ja, I skal være lidt mere stille, ikke?